Som totalkreditekspert arbejder jeg hver dag på at gøre din boligøkonomi lidt mere enkel. Ja, bare skyd igen. Nu er totalkredit gået sammen med Herrelandsholdet. Fordi håndbold jo også er ganske enkelt. Hej, Ulrik. Hej. Håndbold, det er ganske enkelt. Hvad? Okay. Brug hellere bolden på totalkredit.dk og kig efter det gule X i dit lokale pengeinstitut. Det er ganske enkelt. Totalkredit.